Ja, tak Frederikke. Ja. Hvad fanden laver de? Jamen, det er modtaget. Tak Frederikke. Hej. Nå, vi er live. Vi skal gå ned lige live på TV2. Det kan vi. Hvordan det kan de ikke tage altså? Vi er live på TV2.dk åbenbart. Hvad fuck foregår der? Ja, præcis. Snackskål. Vi har lige lægget en aftale ud på TV2.dk nu, fordi vi stiller igennem med vores kamera. Jamen, hvad fuck foregår der? Så er vi i gang igen. Hvor mange gange kan man skrive til de samme mennesker? Så nu er en personlig telefonsamtale. Signe har med den største nyhed, vi kommer til at break. Om lidt, den er sluppet ud på TV2.dk. Med et eller andet kamera, der står i venteposition, eller hvad? I kan kraftedeme, der er ikke, altså folk kan da sgu da ikke lægge os ud. Uden jeg ved noget om det. Ja. Skal jeg slukke signalet nu, eller hvad fuck foregår der? Nu. Bare se at få den lukket. De får ikke mere signal i dag.